Nu skal vi prøve at sætte din tålmodighed på prøve, Jan. Og prøv at sætte dig ind i, hvis du nu er vært på Sivas TV Bingo. Det er et program, der sender 2 gange om ugen. Det sender live fra Aalborg. Og vi har tidligere her i Natholdet vist masser af klip fra Sivas TV Bingo. Og nu kan jeg sige, de er tilbage i fuld flor. Okay. Verdens mest tålmodige tv-vært, han hedder Søren Larsen. Han er en af de flere værter. Nu bliver jeg nødt. Hvad kanal er vi på? Vi er på DK4. Nå, okay. Nu skal du se. Søren, han er vært. Ind ringer Signe, som ringer fra... Ja, hvor ringer Signe egentlig fra? Hvor ringer du fra? Hjemmefra. det er der mange, der gør. Ja. Ja. Ja, men hvor er hjemme så? Ja, vi er hjemme. Ja, men hvor? Ja, der er vi da helt tid. Hvor er det andet? Ja, i Randers. I Randers? Ja. Jamen, velkommen til. Jo, tak. Jeg tror også, det er længe siden, jeg har været i Randers. Så var der andet. Ved du hvad, det er jo... At man kan jo se, at han er ved at eksplodere. Altså, inden under den glade facade, der er han jo ved. Så sig dog for fanden, ja. Hvor du ringer fra. Hvor svært er men det. Samtidig så vil jeg jo også sige, Anders, det der, det er jo mig om, det er jo mit job om 6-7 år, det der. Ja. Så det er jo ud af denne her, og lige inden under, der har jeg den der ternede skjort. Så kommer jeg til at spille med. En flematisk smågrinende mand, der læner sig op, ja. af et af de tal, der skal gættes på. Det er da mit job, det der. Jamen, ved du hvad, jeg skal da ikke brainstorme en skid. Jeg skal da bare have direktøren for DK4. Hvad hedder han? Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg ved, at du skal bare ringe op til Peter Skram op i Aalborg. Du. Så det er ham, der er chef for TV-Bingo. Jeg kunne da være hans afløser til en start. Det kunne du da i allerhøjeste grad. Med mindre, at du vil gå kold i næste del af samtalen. Fordi vi er slet ikke færdige endnu. Fordi at spørgsmålet er om søde Signe, hun helt overhovedet er klar over, hvem det er, hun egentlig taler med. Okay. Jamen, ja, hvad siger du til det? Vi er ved at spille bango. Ja. Ja. Så, hvad laver du her? Jamen, det ved jeg så, men ikke. Jeg tror, jeg står og siger, at jeg råber nogle tal op og sådan lidt. Ja. Ja. Jamen, hvad lov skal vi åbne til dig? Hvad? Jeg siger, hvad lov skal vi åbne til dig? Det ved jeg da ikke. Det kan du finde ud af. Tror du ikke? Det skal du ikke finde ud af. Nå. Det er mange numre. Ja. Det er. Ja. Ja. Hvem snakker jeg med? Jamen, du snakker med Søren fra TV-Bingo. Gør det? Ja, det gør du da. Nå, det er nemmer vi. Nej. Ja. Ej. Altså, det er så genialt, at Signe her, hun så finder ud af... Nogle gange så undrer man sig, hvorfor vil menneskeheden egentlig på Mars? Altså, hvorfor vil vi derop? Fordi det er jo den samme kommunikation, man egentlig oplever her. Det er jo mennesker på 2 forskellige planeter, der prøver at tale sammen. Hvorfor fanden skal vi derop til Mars? Man kan bare kigge på det her. Det er jo fantastisk. Jan, vi har selvfølgelig grundresearchet helt igennem på det her, og det viser sig, at det er simpelthen hendes mand, Vagn, som har vundet 100 kroner. De har siddet og spillet med derhjemme og vundet 100 kroner. Det, der sker, det er, at man ringer ind og siger, jeg har rundt 100 kroner. Så hænger man lidt i telefonslusen. Og så ved vi ikke, om Vagn har givet telefonrøret til sin kone, eller hvad det er, der er sket. Og det er måske derfor, hun er sådan lidt, hvem taler jeg med? Jeg aner ikke, hvad det er, der sker. Nu kan man så sige, med din mente, at vi ved, at Vagn har vundet 100 kroner, så kan du åbne skabet, og så kan du addere op, hvor mange penge du så ud over de 100 kroner kan vinde. Yes. Spørgsmålet er, når Vagn et øjeblik kommer til telefonen, om han har styr på, hvad det er, der foregår. Vi skal have ham til at vælge en lov her. Det ved jeg, hvorfor en lås. Skal han have det nu? Ja, det skal han da. Jamen, du får ham lige. Ja, lad mig få ham. Hej, Vagn, det er Søren fra TV-Bingo. Ja? Ja. Vi skal have dig til at vælge en lås. Hvad er det galt, du? Vagn er tydeligvis heller ikke klar over, at han havde vundet 100 kroner.